Vi er kommet til Bevaringscenter Øst, hvor vi har fået lov til at hjælpe med at udgrave en værktøjskasse fra vikingtiden. Og den er fundet på en vikingborg ved navn Borgring i Køge, ikke så langt herfra. Jamen, bare lige så stille og roligt og fjerne jorden. Jeg er totalt bange for, at jeg rammer et eller andet, jeg ikke må ramme. Jeg kan bare blive ved. Ja. Hvis du ser herovre, så kan du se, jeg har noget jern, der sidder herinde. Du kan godt se, at sandet bliver sådan mere rødfarvet. Ja. Herinde omkring jernet, altså fordi der trækker jo jern ud, det korroderer. Så det går ud og går i forbindelse med sandet. Så man kan sådan se, at der er en rød stribe her. Man kan sige, alt hvad du finder nu, der er du den første, der ser det i 1000 år. Jeg har fundet noget. Er det en sten? Simon får sig lige tegnet på park. Ja. Det passer en sten. Det vi har set på CT-scanningen, så vi tror ved det her over, det er det der hedder trækjern, og de træ der ligger her er skebord, og den her kunne godt ligne resterne af en kæde. Hvad de andre er, det må vi vente med at se. Altså det er jo mange genstande på meget få kvadratmeter, og det er jo sådan lidt, altså de ser ikke ud af meget nu, men når vi bliver færdige med at få det frem, så skal det nok forklare til udstilling næste år.